skal gå derned. Jo. Tilbage. Luna, Luna, lige stille. Så slip hende. Slip hende. Det er med at holde en nakke, så vi bliver altså nødt til at vende op. Hvad så? Jeg har simpelthen ikke hjælp. Skal jeg tage på hende? Hey, Luna! Det er fugl. Og den skal tørre særligt under lille mavestykket.